Goddag alle sammen. Det har været en lang morgen. Vi har besluttet os for at buste Haribo, for om de måske er dårlige til at fordele deres vingummifarver. Og derfor har vi hacket os ind på deres hjemmeside og fundet de forventede værdier for, hvor mange vingummier der er hver slags. Dem har vi lige her. Vi har tredjedel frød, sjettedel for alle andre farver. Og hvis de ikke opretholder det her med et fair signifikansniveau, så skal de motherfucking piftes. Og her har vi lige vores boss, Thor. Han bliver sat til at fordele vores vingummier, fordi så er der ikke nogen tvivl om det. Det er fuldstændig det samme, når jeg deler coke ud til mine kunder. I'm in love with the coco. I got it for the Lolo. Ja, nu fik vi nogle tal på bordet. Fandt ud af, at vi havde 129 vingummi i alt. Og så vil vi gerne finde ud af, hvor mange vingummi vi ligesom regner med, der er hver slags. Det finder vi ud af ved at tage procentfordelingen og gange med antal i alt. Så får vi nogle tal her. Så hernede om der har vi de tal, de antal vingummi, der rent faktisk var i den der pose der. Og nu vil vi så tjekke, hvor godt det stemmer overens med de her forventede antal her. Og det gør vi med key anden fordeling. Jeg skal lige nogle formler op her. Det første man gør, er at man starter med at finde en teststørrelse, som siger noget om hvor tæt den her test her, den er på at passe helt perfekt med det forventede. Der tager man det observerede antal vingummier i en af kategorierne, rød for eksempel, og minuser med det forventede, og sætter det hele i anden. Så dividerer man det med de forventede, og det gør man med alle sammen, og får man til sidst en størrelse Q. Den størrelse Q, den skal man bruge til at finde en p-værdi, som er den chance der er for at man får en test, en pose vingummi, der passer dårligere på den forventede fordeling i forhold til vores. Og der skal man bruge nogle frihedsgrader. Frihedsgraderne finder man alt efter hvor mange forskellige slags vingummi der er. Vi havde 5 forskellige slags vingummier, og så minuser man det med 1, så det er vores frihedsgrad, det bliver så 4, og så vores Q-værdi. Og det er illustreret hernede med arealet under grafen til højre for Q. Det er vores p-værdi. Og hvis p-værdien den er større end det signifikansniveau vi vælger, så passer det. Så har de været gode til at fordele. Så har de været gode til at dele vingummi ud. Og hvis det er lavere, skal de kraftedeme med pif, det skal de. 3 endnu. Ja, goddag igen. Vi har fået nogle meget uforventede tal. Vi er meget skuffede med Haribo. Vi har ved hjælp af den formel, vi så lige før, udregnet vores Q-værdi på 11,5. Vi har brugt vores Q-værdi til at udregne vores P-værdi, og vi har fået den på 0,02. Det ved vi alle sammen godt, at det er det samme som 2%. Og hvis nu vi sætter vores signifikansniveau til 5%, som vi selvfølgelig gør, for vi er grundige mennesker, så stemmer det ikke overens, og vi bliver nødt til at forkaste den her hypotese. Jeg kan godt sige, jeg skal ud og pifte nogle Haribo-medarbejdere nu, så vi ses i morgen. Fuck bitches, get money. Fuck bitches, get money. Fuck bitches, get money. Fuck bitches, get money. It's your boy. First we fuck bitches, then we get money. First we